Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyge i Skanderborg. I dag skal vi prøve at lege med elastiktråd, hvordan vi syr med det i symaskinen. Så man kan lave små nederdele eller fine toppe, det som også bliver kaldt for smoksyning, når man syr med elastik i undertråden. Prøv at se her, hvordan jeg gør. Først vil jeg lige forberede mit stof. Jeg har her klippet i en fin Liberty bomuld. Cirka 40 cm, så det kan blive til en lille pige nederdel. Og jeg har lige afsluttet kanterne, om man gør det med zigzag eller med en overlock, så er de i hvert fald lukket af. Så vil jeg bukke kanten ned, som skal blive det lille rynkehoved op i toppen. Og det gælder sådan set, om det er en nederdel eller en top, så er det sødt med sådan et lille ekstra rynkehoved. Og der vil jeg stryge min kant ned med 2 cm. Og jeg bruger min Prym strygelineal. Lægger den på og får kanten op og følger den 2 cm angivelse her. Og så har linealen den egenskab, at den kan tåle varmen fra strygejernet. Så hele vejen hen stryger jeg lige min kant 2 cm. For at få noget hjælp at sy efter, når vi skal sy alle de her rækker med elastiktråd, så bruger jeg lige strygelinealen igen. Jeg skal sy den første kanal 1,5 cm nede for ombukket, og jeg tegner her på retsiden. Så 1,5 cm nede fra mit ombuk sætter jeg den første streg. Så fordi det her er en pige nederdel, så vil jeg gerne have det med 1 cm afstand hver kanal. Så jeg finder det første mærke her i det første hul, og så kan jeg sætte mærkerne her nedad. Og jeg bruger denne her pen, som forsvinder ved vand eller ved strygning. Og grunden til, at jeg har lagt det sådan her, der kan jeg se, at jeg har det lige over for hinanden, så når jeg skal sy min sidesøm sammen, at jeg har placeret dem ens. Nu kom jeg vist for godt i gang, for jeg vil have 5 rækker. 1, 2, 3, 4, 5. Hov, jeg har 2 for meget. Så er det, vi lige kan fjerne dem her med strygerne. Sådan der. Hvis jeg gerne vil have flere streger hen og sy efter, så finder jeg her igen mine markeringer. Og lader linealen flugte. Der skal lige være en 0,5 cm heroppe, fordi jeg har en 1,5 cm rynkehoved. Og så kan jeg simpelthen afsætte markeringerne hele vejen hen. Så jeg har noget at styre efter, når jeg skal sy med elastiktråden. Og så vil jeg have dem og kan køre efter hele vejen herhen af. Så skal jeg klargøre min symaskine til at sy med elastiktråd. Jeg har en almindelig herinde 70'er synål i, fordi det er fint vævet stof, en universal 70'er nål, og jeg har almindelig polyester sytråd i overtråden. Så skal jeg have denne her elastiktråd, det er Gyttermans elastiktråd, vi bruger, den skal jeg have i spolen. Og på langt de fleste maskiner, der skal man håndspole. Det vil sige, så vi skal lige have den lille tråd her igennem. Det lille hul, som oftest er på jeres spole. Og så kører man simpelthen rundt med... den hopper ud igen. Vi prøver lige igen. Vi fører tråden op igennem det lille hul her i spolen. Tager lidt ende ud, så vi lige kan holde godt fast. Og så vikler vi rundt. Og så håndspoler man med let hånd. Man skal lige mærke, at man har fat i elasticiteten i tråden, men den må endelig ikke strammes på. Hvis du har en symaskine, hvor du kan styre dit spoleapparat, det vil sige, hvor du kan justere hastigheden. Når jeg sætter spoleapparatet til her, så kan jeg sætte hastigheden helt ned. Så kan man også godt styre det og have tråden liggende her i hånden, og så spole den på. Men det skal gå forsigtigt til værks, fordi det kan hurtigt løbe løbsk. Og det vil sige, at man skal helt sikkert udenom al almindelig trådning til, til undertråden, fordi det vil give alt for meget spænding. Så enten håndspol eller spol på med stor forsigtighed.
Så har jeg fyldt spolen op, og når en spole er fyldt, må den ikke gå ud over kanterne, så jeg må ikke putte så meget på, at det buler ud med trådet. Spolen skal kunne gå frit ned i undertråden her. Og jeg lægger spolen ned, som jeg plejer, og jeg trækker den også ind i spændingen, som jeg plejer. Og det kan være lidt forskelligt fra symaskine til symaskine. Der kan være nogle symaskiner, hvor man slet ikke skal have den ind i spændingen. Der må I forsøge lidt frem på nogle prøver. Denne her maskine er en maskine, der normalt selv henter undertråden, men i det her tilfælde gør jeg det på god gammeldags maner lige at hente undertråden op, elastiktråden op, sådan her. Jeg bruger heller ikke mine afklipsfunktioner eller automatisk hæft, når jeg syr med elastiktråden. Og så sætter jeg stingelængden, altså vi syr lige ud, og jeg sætter stingelængden på omkring 3,5-4. Og det er også der, det vil påvirke elasticiteten i tråden. Det er simpelthen, hvor lange stingene de er. Og så er vi klar til at sy. På nogle maskiner er de kodet ind til at starte med at hæfte, og det har vi ikke noget glæde af i denne her tilfælde, så jeg går lige ind og slår mit fix fra. Og så starter jeg med at sy. Jeg skal sy i min første markering 1,5 cm nede. Og jeg har mine markeringer her hen efter. Og så er det egentlig bare at holde tungen lige i munden. Man har sådan lidt anden lyd. Man kan godt høre, det en anden undertråd, der er i maskinen. Og så får vi her fin rynk bag ved trykfoden. Så kom jeg hen til den anden side søm, og nu skal jeg så vende, og det er vigtigt, at vi ikke bryder tråden her. Så jeg kører ud til kanten, hæver min trykfod og har pincetgreb omkring her, så jeg ikke trækker elastiktråden. Og så trækker jeg lige lidt ud og vender. Og så kører jeg tilbage, så det er altså vigtigt, at vi ikke får brudt tråden, at elastiktråden ikke bliver klippet over. Og så kører jeg her tilbage, og jeg har mine markeringer at køre efter. Og jeg strækker ud i elastikken, når jeg kører. Så kommer jeg hen til den starten igen her i den modsatte sidesøm. Og samme procedure, ikke noget med at bryde tråden. Løfter trykfoden. Holder lige ved med pincetgrebet her, trækker lige lidt tråd ud, vender rundt. Og på den måde syr jeg altså ligesom en lang spiral, så tråden overhovedet ikke bliver brudt i hele det stykke, jeg laver her. Og grunden til, at jeg har et langt lige stykke, er, at det er meget nemmere at sidde og sy plant her lige ud, end hvis jeg havde syet det sammen og skulle sy en rund ring. Det kan være svært at styre. Så altså en lang spiral syr jeg alle 5 ture med elastiktråden her, uden at bryde tråden. Hvis I løber tør for elastiktråden, så kan man sagtens stoppe inden midt i en kanal. Så tager jeg lige cirka 2,5 cm, jeg travler op, så jeg får en lang ende elastiktråd. Og det sørger jeg for at trække ud, når jeg starter op igen, så jeg bagefter kan binde de to elastiktråde sammen midt i en række. Det kan sagtens lade sig gøre. Man behøver ikke at skal pille en række op, fordi man løber tør. For der kan jo ikke være så meget elastiktråd på spolen, så det bliver nødvendigt. Men nu er det bare derudad at få syet de lange rækker her. Så er jeg ved at være i mål med mine 5 rækker. Kom, nu skal jeg ikke lave læg her midt i det hele. Og når jeg kommer hen til afslutningen, så sørger jeg igen for at trække en god lang elastiktråd ud, sådan her. Så ikke noget med afklip eller hæft eller noget. Og så har vi nu en fin elastisk kant her. Og den skal vi lige over have dampet. Sådan her. Så har vi vores kanaler her med elastiktråd. Og det er måske sådan lidt halvfesen. Man kan se, der er forskel på, hvor meget den har rynket i den øverste, hvor der er 2 lag og de andre her. Så nu skal jeg lige have hjælp af mit strygejern. Og det er her sat på høj varme. Det skal selvfølgelig matche det stof, du syr i. Og så fuld knald på dampen.
Og det jeg så gør, det er, at jeg damper min elastiktråd, men jeg sætter ikke strygejernet ned, og så trækker elastiktråden sig sammen. Jeg tror, I kan se det, og bare jeg kommer i nærheden med dampen, hvordan det virkelig kryber sammen. Og så får vi den der super flotte elastik. Og når man har briller, så kan man ikke se en ski. Sådan her. Nu kommer vi ind til en lille fin pigetalje. Men man skal ikke blive så bekymret for taljemål eller overvide på en top, fordi den er jo super elastisk her. Men sådan her får vi en rigtig fin smoksyning med elastiktråd. Det her bliver toppen i en nederdel. Det kunne også være, at det var en afslutning nede i et ærme, man vil have på den måde. Der er det også en rigtig fin måde at lave elastik. Så nu skal vi have syet vores sidesøm og have lagt vores nederdel op. Inden jeg går til symaskinen, vil jeg lige presse min søm op med min lineal, så jeg får en pæn lige kant. Og i det her tilfælde vil jeg bare lige have en lille centimeters opbuk. Sådan her. Og jeg får en fin, fuldstændig skarp kant, når jeg har linealen inde i. Inden jeg syr min sidesøm, så binder jeg lige min starttråd, overtråd og undertråd et par knuder, så jeg ligesom får låst min elastiktråd, at den ikke kommer til at suse ind. Og det er bare lige sådan en gang kællingeknuder oven i hinanden. Og det gør jeg både ved start- og sluttråden. Og det er det, der er fordelen med måden, jeg har syet den på, at jeg har kun de to ender og skal håndtere. Og så skal vi selvfølgelig også have sat noget almindelig sytråd i undertråden. Åh, det var heldigt. Jeg nåede lige i mål. Der var ikke meget tilbage. Og så er det med at huske at få den i trådspændingen. Sådan der. Sætter lige min stinglængde ned på 3. Så skal jeg sy sidesømmene sammen. Og den skal jo selvfølgelig passe helt perfekt heroppe i kanten. Der er ombukket jo lavet. Og nu vil jeg gerne have lov at have noget fix, have en heftig starten her. Og så skal jeg sy ned over kanalerne her. Og der kan jeg godt lide lige at lægge min starttråd med ind i sømmen, så jeg ligesom syr nogle sting ind over min starttråd. Så på den måde igen også ligesom fixerer min start- og sluttråd. Så jeg fører dem bare lige her ind og sørger for, at jeg lægger nogle sting oven i dem. Og det samme med sluttråden, den kommer her. Vi fører lige starttråden ud, den er fixeret. Og sluttråden ind over her. Sådan her. Og så ned mod bunden. Og der skal jeg jo også lige have min oplægning til at passe. Sådan der. Sidesømmen syet sammen, og den ligger, at man kan slet ikke se den, den gemmer sig fuldstændig ind i vores smok her. Så skal vi have nederdelen lagt op. Jeg flækker lige min sidesøm og folder omkring min forpressede kant her. Og så cirka en trykfods bredde, når det er en centimeter, jeg har lagt op. Og hele turen rundt. Så
fik jeg nederdelen lagt op og har nu en fin og flot Liberty nederdel syet med elastiktråd i taljen. Så det er bare at prøve af og komme i gang. Rigtig god fornøjelse.